Hej, jeg hedder Melanie, og jeg bor i Hobro, og jeg er medlem af Mariagerfjord Kommunes byråd for SF. Vi er 2 SF'ere i Mariagerfjord Kommunes byråd, mig og min søde kollega Peter. Jeg har besluttet, at cirka 1 gang om ugen, så vil jeg fortælle en god ting og en lidt træls ting ved det at være lokalpolitiker. Og det har jeg egentlig gjort, fordi jeg har tænkt på, at jeg vil gerne have, at der var flere, der ville være aktive i lokalpolitik og være aktive og stille op til byrådsvalget her i november. Så derfor har jeg tænkt, at en af måderne, jeg måske kunne gøre mine medborgere aktive, det var ved at fortælle om det arbejde, jeg i hvert fald laver i byrådet. Jeg kan ikke love, at jeg vil gøre det 1 gang om ugen, men det er i hvert fald det, jeg vil bestræbe mig på. Det, jeg vil fortælle om i dag, jeg vil starte med en gode ting, og det er, at i tirsdags, der var jeg med nede på Sønderskole til et demokrativærksted. Det var indrigsministeren, der har været ude i, eller ikke hende, men nogle af hendes embedsfolk, har været ude i 17 kommuner for at, kan man sige, tage en føling på, hvordan demokratiet er i den kommune. Og ved mødet, eller værkstedet i tirsdags, der var inviteret ungdomsråd og landsbyråd og seniorråd og handicapråd og så nogle politikere. Integrationsrådet var også inviteret med. Og erhvervsrådet havde takket nej tak. Og det var rigtig spændende, fordi vi bestillede nogle spørgsmål, som omhandlede for eksempel, hvornår er man borger, og hvornår er man en bruger af systemet, og er man måske en forbruger af det kommunale system. Så vi fik diskuteret forskellige emner, og vi fik selvfølgelig mest diskuteret, hvordan det er det, vi gør folk aktive, hvordan det er det, vi gør unge mennesker aktive i lokalpolitik. Og en af de ting, der faktisk kom frem, det er, at vi skal være langt bedre til at bruge de digitale medier. Og det er blandt andet derfor, jeg har tænkt, at nu vil jeg også bruge de digitale medier, for det er der, hvor de unge er. Det var rigtig spændende, og det var rigtig en god eftermiddag og aften. Så jeg vil gerne have lov til at takke dem, der var med, fordi jeg har i hvert fald lært noget. Så vil jeg fortælle om noget, jeg synes har været lidt svært i den her uge. Ved teknik- og miljøudvalgsmødet i mandags, der var en af vores punkter, at der mangler penge på naturområdet. I Mariagerfjord Kommune har vi jo rigtig meget natur. Og af en eller anden grund, så har man besluttet fra central side, at penge til naturpleje, det skal uddeles per indbygger, og ikke i forhold til, hvor meget beskyttet natur man for eksempel har. Så hvis vi sammenligner os med Aalborg, så får man i Aalborg, som ikke har så meget natur, langt flere penge til naturpleje end Mariagerfjord Kommune. Og det er selvfølgelig rigtig træls, at vi ikke har penge til det. Og jeg har faktisk sendt kopieret dagsordenspunktet og også vores beslutning til vores minister på området, Ida Auken, som jo også er SF'er, for at informere hende omkring Mariagerfjord Kommunes problematik i forhold til naturpleje. Og det håber jeg selvfølgelig, at vi får noget respons fra vores minister på. Så det er det, jeg vil sige for denne gang. Og så vil jeg samtidig godt have lov til at takke min datter, som er den, der hjælper mig med det her projekt. Og hun hedder Elisa, og hun er faktisk medlem af SFU. Tak for denne gang.